Hjertelig velkommen til et nyt afsnit af Viborg FF vil genopstå. Vi har fået overstået vores vinter transfervindue, og vi har hentet lidt ind. Der er en del af de her, der står på fri herovre, dem har vi ikke fået hentet, som der står. Vi har hentet to. Nu skal vi se. Vi har hentet nogle brasilianske spillere. Problemet er, at de skal have nogle kontrakter for at kunne spille. Så lige nu er de bare amatører spillere i klubben. Men det er nogle brasilianere, som faktisk har noget at byde ind med. Så det er, de skal nok i næste sæson, der regner med, at de kan blive nogle af de gode spillere for os. Især sådan en som Adison Augusto kan komme ind og blive en god venstre bak for os. Vi har også en angriber i Matheus Bastos. Problemet er bare, hvis vi skal have dem som spillere, så har de, skal vi se, hvad står her, en de skal have en minimumsløn, og den er ret dyr. Så de kan kun blive, for at de kan spille fast, så skal de have en minimumsløn, og den er altså ret høj desværre. Vi kan sætte dem som deltid, og det betyder jo så ikke, at de træner fuldt med. Nu tager de med ham her Bastos. Jeg vil egentlig også gerne lige have, hvad hedder han, Alisson Augusto som deltid. Så kan de i hvert fald i det mindste spille på reserveholdet i den tid, de er i klubben. Men det koster stadig 3.000 om ugen at have dem. Hvilket også er mange penge. Hernandez tvivler jeg på for ret meget hos os. Og Saulo, ham vil jeg heller ikke blive ved med at have. Fordi jeg har jo nemlig hentet en brasiliansk angriber. Alisson. Han er ikke meget værd pengemæssigt, men han har godt nok nogle gode tal. Afslutningen er ikke hans bedste, så det er ikke en bomber, vi har fået på nogen som helst måde. Men det er en god arbejdsmand. Han har masser af hurtighed, naturlig fitness, han har noget flair, han har teamwork, han har dribling som hans bedste kompetencer. Og det er en god defensiv angriber, kan man sige. Så kan Dursun, vores gode ven fra Brabrand, vores anden målmand, han er fået sparket. Ej, han er nede på B-holdet, tror jeg. Og så har jeg hentet Alfie Whiteman, som faktisk er reserve i Tottenham. 20 år gammel. God reserve her på bænken, hvis nu Ingvar Jonsson, han bliver skadet. Solgte spillere. Jamen, jeg har solgt Morten Bæk til FC Eindhoven for 175.000. Og mistede hans løn også, heldigvis. Så det gav os lige lidt råderum i forhold til at hente nye spillere ind. Vi bruger stadig alt for mange penge på lønninger, og vi har også et forfærdeligt dårligt balance. Så vi har lidt at kæmpe med der, og det er klart, at en oprykning til Superligaen, det er et must, hvis vi skal have de her økonomiske omkostninger lidt ned. Og tjene nogle penge også, for den sags skyld. Med den tid, den sover. Til dagens hold, eller dagens hold mod dagens modstander, som er FC Roskilde. Jamen, Mikkel Knudsen er desværre karantæne. Vi har Fischer på højre, Boxhold Bunde i midten, Oliver Fredsted på venstre bak. Så tager vi en Emil Schiel. Han har gjort det sindssygt godt for os. På midtbanen sammen med Jeppe Grønning. Højre kant, der har vi Jørgen Park. Offensiv midt, der stiller vi med... Vestergaard, han er så desværre også blevet skadet imellem omkring 3 uger. Der stiller vi med Jens Jakob Thomasen på venstre kant. Ja, det bliver desværre, fordi Røyk har også karantæne. Så ser vi en Park derovre, så ser vi Brandhoff over på højre kanten. Og helt op foran, jamen der spiller vi Alisson. Akker ikke helt i form endnu efter vinterpausen, så den nye angriber for debut for os. Alfie Whiteman, Jakob Dehn, Simon Trier, Jeff Mensa, Oliver Tykosen, Mikkel Akker og Nikolaj Lett blev udskiftninger
eller hvad hedder det, reservespillere. Så en fornuftig trup efterhånden har. Jeg synes, vi har nogle spillere, der gør det rigtig godt, og vi kommer af med nogen. Moses og, hvad hedder han nu, Albers, de er på reserveholdet lige pt. Så de får nogle kampe dernede. Det er ikke nogen spillere, jeg vil bruge mere. De er blevet sat til salg og er klar til afgang. Deres kontrakter udløber også til sommer, så de er på vej væk. Men dagens kamp mod Roskilde. Vi skal lige se, hvor Roskilde ligger hen. Jamen, de ligger nummer 10, så et hold, vi burde kunne slå. Vi ligger nummer 1 med 42 point. Nummer 2 HB Køge med 37. Og Fredericia på 3. pladsen med 35 point. Så alt i alt ser det fornuftigt ud for os indtil videre. Ja, velkommen til. Om lidt så har vi kamp mod FC Roskilde. Godt, så er vi klar til dagens kamp mod FC Roskilde. En kamp, som vi burde vinde. Men der er ikke noget, der er sikkert i den her verden. Så Alfred Whiteman skal et nummer. Han får nummer 34, og Alisson får nummer 9. Jeg er spændt på, om Alisson han kan score nogle mål for os. Det håber jeg da. Han kom ind til, at jeg skulle score lidt for os. Så jeg har store forventninger til ham. Han har ikke gjort det så godt i træningskampen op til sæsonstart, så... Men nu må vi se, hvordan han... Hov, vi skal lige have tempo lidt ned her. Hold op, det kan starte. Det gør vi lige sådan der. Og udvide højden. Sådan der, så er vi klar. Mod FC Roskilde. En fornuftig start med 2 skud inden for de første 10 minutter. Godt, Jonsson. Godt reddet. Men i hvert fald, vi er godt på vej op, og jeg regner med os forhåbentlig i løbet af den her uge, så skal vi være op i Superligaen, og begynde at snakke Superliga. Ja. Nu må vi se. Første, Thomasen. Ikke så meget en Bunde. Grønning. Jumpe Bak. Fredsted. Fredsted for pokker da. Bros på kanten der, ligger nedover. Ui, boxhold får den godt væk. Der er ikke nogen der til at samle op. Den bliver løs ind i feltet, altså. Åh, der er offside, der er offside, der er offside, der er offside. Var den stor? Den var der. Jonsson. Bunde. Ud til Fredsted, ligger den godt langt op. Eller sådan kan ikke få fat i den. En Jakob Thomasen. Nej. Det er skidt det der. Da Silva. Nielsen. Da Silva igen. Pedersen er lidt småskadet. Går hårdt til ham. Der skal altså noget mere til her. Bønding. Længer den ind over. Det var lige før Jonsson ikke kunne styre den anden. Tysen med et frispark til Da Silva. Det er godt reddet. Der er et eller andet, der ikke helt fungerer, som det skal, kan jeg lige mærke. Jamen, vil bakke. Skyd! Jeg ved ikke, om det er den midtbane, der ikke lige fungerer helt. Jens Jakob Thomasen spiller ikke godt som en offensiv lige nu. Thomasen. Der kom der god aflevering til Fischer. Lægger den videre. Jamen, vil bakke. Igen. Fischer. Fischer med Jørgensbak. Thomasen, sorry. Får ikke ramt på noget. Boxhold kommer ud til den. Skal nok også tilbage til Grønning. Han skal ikke skyde selv, det kan han ikke. Sjæl. Grønning. Boxhold. Han skal den aflevere, så han kommer ned tilbage i forsvaret. Fredsted. I blev taklet. Det er ikke kønt lige nu. Det er det altså ikke. Vi har godt nok det meste af spillet og fået en del skud på mål, men det er ikke kønt noget af det her. Fredsted. Skal jeg videre til Fischer. Skyder. Overlægger. Da.
Ja, det er fint. De skal nok, vi skal nok komme efter det, det er jeg sikker på. Thomasen, ud til Vauxhall. Fischer. Schiel. Brandhoff. Thomasen. Så skal det skydes. Du får ikke nok ud af den der. Så har jeg fået afsted frispark. Jeg tror lidt... Jens Jakob Thomasen tager vi ud og sætter Jeff Manson afsted, for jeg synes ikke, han spiller særlig godt. Jeg synes, han har mistet alt for mange bolde. Jeff med Jørgensbak. Det bliver ikke til noget. Grønning samler op. Han skal hjælpe derude. Ved til Fischer. Der sparker han langt frem. Prøver måske på at ramme den nye angriber. Det gør han ikke. Fischer. Brandhoff. Skal du gøre noget ved den, Brandhoff? Fischer igen. Spiller nu videre til Brandhoff. Han var der. Schiel. Jeff Mensa. Han skyder af. Brandhoff er ved at være træt. Vi sender Oliver Tjekosen ind i stedet for. Altså, han får lov til at fortsætte lidt nu, men han skal snart til at vise noget, fordi at det er ikke smukt, det han har leveret indtil videre. Det er det ikke. Nu må man lige ramme ham rigtigt derop. Vi kan også se, at Robby Køge begynder at have ind på os lidt. Vi er nok nødt til at... Jeg sætter Mikkel Akker ind i stedet for. Se om han kan gøre det bedre. Det kan han nok ikke, men... Forhåbentlig kan han gå ind og levere det, vi har brug for. Et mål. Vi har brug for et mål. Og vi kører op på 40 point nu. Begynder at blive presset. Thyssen med frisparket. Det er tæt på. Der sker ikke så meget lige nu. Jeg tror, vi går lidt over i en offensiv mentalitet. Vi skal lige sætte lidt mere fremad nu. Jeg synes, det bliver lidt for defensivt. Det kan godt være, at vi nøjes med 0-0 igen her. Det er ikke så værd i fodbold, det får. Desværre. Nej, det bliver ikke til mere. Blev ikke til mere end det her. Okay, altså 0-0 på udebane, det var også okay, men... Ja, nu skal vi lige have overstået holdt op. Vi har også nogle container, og det kan jeg nok godt mærke lidt. Okay, 0-0. Man, vi skulle... vi skulle nok have vundet det. Det synes jeg altså, vi skulle. Sikke Alisson, han spillede den bedste kamp, han har spillet. Han kunne have gjort det. Han kunne have gjort meget mere end det. Det synes jeg. Men okay, han er brasilianer. Han kommer lige direkte fra Brasilien, så... Han skal også lige i gang. Men ja, sådan kan det gå. Det var dagens afsnit. Lidt transfersnak og en enkelt kamp. Og så tror jeg, jeg vil spille lidt videre. Og så må vi se, hvornår vi mødes igen. Jeg tænker, vi, når vi begynder at gå hen i de afgørende kampe hernede omkring. Det kan være, at vi skal ned omkring. Vi har en HB Køge-kamp. Kan jeg blive afgørende for førstepladsen? Den er på udebane. En kamp, vi skal vinde. Tre kampe til ligesom at forberede den. Nu skal vi selvfølgelig også lige vinde den først, jo. Men ja, det ser fornuftigt ud. Vi skal nok komme med. Tusind tak, fordi I så med. Det er jo rart, I gider at se det, jeg laver. Kan I have det godt. Hej.